Et spørgsmål, jeg ofte får fra kunder, som har købt et Teams Room-system til deres mødelokale, det er, hvordan de kan bruge det udstyr, de lige har fået sat op, til lejlighedsvis at holde møder på andre platforme end Microsoft Teams. Det kan være møder, man typisk afvikler fra sin medbragte PC ind i mødelokalet. Det vil sige Bring Your Own Device-møde. Jeg hedder Emil, og jeg vil nu vise, hvordan det foregår på et Android-baseret Teams Room-system fra Earlink, nemlig en A20. Det foregår i princippet ved, at man bruger den lille boks her, som også er samme boks, som man bruger til kablet skærmdeling, når man har sine Teams-møder. Den har nemlig HDMI og et USB-C-stik. Bruger man USB-C-stikket, så kan man forvandle mødebaren her til en helt almindelig USB-videoenhed, som man bruger til sin PC. Og det vil jeg vise her i forbindelse med et Google-møde. Så vi tager simpelthen USB-C-stikket, sætter i siden på PC'en her. Så vil touchpanelet komme og spørge, om jeg vil bruge enheden som et Bring Your Own Device-system, eller om jeg bare vil dele mit skærmbillede. Jeg siger OK til, at det skal køre som Bring Your Own Device. Og straks går PC'en ind og bruger kameraet her til det Google-møde, vi nu kan starte ved at trykke på deltag. Hvis det er noget, I har lyst til at høre mere om eller har spørgsmål til, så er I meget velkommen til at tage kontakt til os.